Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvor fanden er mit batteri afladt? Nå, det ved jeg ikke. I hvert fald, guys, velkommen til den her video. Jeg vil starte den ud i dag. Det er mandag i dag, og grunden til, at jeg starter den ud nu, det er, fordi jeg har ikke så god tid i morgen tidlig, så der bliver det måske lidt forvirring og sådan noget shit. Men det, jeg skal, det er, fordi at jeg har fået vinterferie en uge efter. Normalt alle andre, når jeg ser den her video, så har jeg nok haft. Jeg har nok haft vinterferie, og jeg får her i Nordland, der får vi det bare en uge efter alle andre. Så derfor har jeg vinterferie nu, og det er lige op til GG Festival. Så jeg skal til GG Festival på fredag, afhængig af, hvordan der blog kommer op, selvfølgelig. Jeg skal til GG Festival, så husk at tjekke det ud nede i beskrivelsen, ikke også? Ja, ikke? Så jeg finder lidt ud af, når jeg redigerer den her video. Men i hvert fald, jeg skal derover, og jeg tænkte lidt, fordi Amanda, hun er nemlig i skole i den her uge, og Amanda, hun er ikke bare min veninde. Vi har været sammen i 5 måneder nu, så det vidste I ikke, men det ved I jo. Så vi har jo godt snart 5 måneder sammen, og jeg tænkte på noget, vi kunne gøre noget sjovt, det var, at fordi hun arbejder jo nemlig oppe i Gunsway. Så på i morgen, det er tirsdag i morgen, så der smutter jeg op på kontoret, lige nu kommer på arbejde. Og så skal jeg så overraske hende der, jeg ligesom kommer ud af ingenting. Så skal vi lige se en reaktion på det, det går jo grineren. Så det er planen for det, og så skal jeg være sammen med Fev over og måske også Amanda, sådan det finder vi lidt ud af. Men ja, jeg skal i hvert fald til lidt over i København, fordi det tænker jeg, det kunne jeg gøre nu. Nu hvor jeg er ferie, og jeg ligesom lige bruger chancen for at ligesom bruge noget tid derover. Hvornår? Så har vi lige fået fat i fæveren. Og vi er på Nørreport lige nu, og vi skal bare chille ind til kl. 10 cirka, hvor vi så smutter op til kontoret. Og så er man lidt, lidt bedst, ikke? Så er man lidt bedst. Det er lidt bedst, det er kontoret. Ja, det er lidt bedst. Nå, det er jo din. Jeg vil også saftevand. Hvad så, fæv? Kan du rate den der due der udløbet? Due går altså til den 11. December. Er det lige en taste test? Skal vi lige have en taste test? Det bliver en taste test. Kan lige høre brusen? Det var det. Oh, det var det. Det var efter man har nuttet 5 gange i streg. Så den er... Der er ingen brus tilbage. Lad mig sige sådan. Den er god. Den skal vi smage igen. Hey. Hello everyone, my name is Carlos. I am so happy, I'm so thrilled right now to be here right now in this moment, sharing this amazing moment with you guys. Big connect! Today we're going to change the world as we know it. The world is not anymore what it used to be, no. Har vi lige været nede for mad, Fjord? Hipstermad. Det var hipstermad, det var økologisk. Ej, oj. Mester International. Worldwide. Hipsters! Tex! Skal vi to gå ud med, vi har kysset lidt? Ja! Det er bare kameraet værd. Hey. Det er noget helt stop. Det er hvad med? Nå, det er det, du går ind i min kæbe. Det gør dig sådan, du skal gøre længere ud. Så guys, jeg er også begyndt at gå, skal lige zoome ud her. Jeg er begyndt at gå rigtig meget på tøj også. Så derfor har jeg faktisk lige koppet noget vildt. Skal lige vise jer her engang. Jeg synes selv, det er rimelig dope. I har sikkert set det før, det skunder mig, hvis I ikke har. Men jeg ved med den hjemmeside her. Og så har jeg købt noget mega lækkert kluns. Blandt andet noget til Amanda har jeg købt noget sådan de der pink bukser, og så har jeg sådan købt dem i sort, fordi så er det matchet. Der kom Logan lige op. Og så har jeg købt et Maverick hoodie, fordi så er man bare en savage. Så jamen, det har jeg købt. Og så har jeg også købt den trøje, den røde der, fordi den sådan, den røde, så kan man ligesom sådan pimpe den med noget. Man skal jo skynde sig, at det kommer, når der er new arrivals. Og så er der også sådan en fransk version, sådan en med, så man skal skynde sig at kop, inden det sådan er blevet udsolgt. Det er lidt ligesom Supreme. Så den har jeg kortet nu. Det her, det er den nye Supreme, guys. If you didn't know, you should know. Så okay guys, hun kommer lige om lidt. Jeg har aftalt med Alexander, min manager, at han er nede under for at ryge, og så skal han skrive, når hun kommer. Og Fev, han har sat skudkameraet op derovre, som I nok kan se. Og ja, venter lige ind på en sms, og så er vi klar. Hvorfor? Du
Surprise. Hej Jax, er du sulten? Nej. Hvad med en droge? Det er en god droge. Ej, jeg trådte på en fucking bær. Det er den der hus, vi kastede tidligere. Mere arbejde. Fuck dig. Al, vi skal have dig. Hvad? Hvad laver hun? Det klipper du. Skal jeg bare klæde? Hvad? Jeg skal bare klæde. Ja, du skal tage bær op. Nej. Spise nogle bær. Nej, jeg har sådan en droge. Undskyld. Ved du, hvad jeg har fundet ud af, Amanda? Vi er slet ikke søskende. Nå for søren. Så jeg troede, at du var min søster i al den tid. Ja. Og jeg må så også have været hendes søster. Bror. Nej. Nej, hvad? Okay. Ja. Men så nu hvor vi ikke er søskende, så vil det ikke være noget mærkeligt, vi datede. Så skal vi... Åh, nej. Så står dem over i YouTuber-pris. Skal vi ikke komme kæreste? Okay. Tak. Sæt. Hvad? Nå, okay, vi skal ikke. Det var bare det, jeg skulle bruge jo. Så kan jeg bare skrive til den. Vi har kærester med min kæreste. Jeg sidder bare og spiser bær. Vi spiser noget. Det er droger. Det er ikke alt det bær. Det er droger jo. Det kan jeg det ikke mere rigtigt. Ja, undskyld. Okay, fordi det der, fordi jeg kalder det her en mursten. Gør det da så til en mursten? Har du spildutaske? Nej, jeg har bare taske. Det er sgu da god stil. Speedo? Ja. Det er sgu da de der mandegistringer. Det bedste svømmemærke. Speedo, det er sgu da de der, hvor man har den ind i skridtet, og så går sådan henover på, der vil være med. Jeg har kun badedrækter på Speedo, fordi jeg hader tyr, fordi det er stømme. Har du mandebadedrækter på Speedo? Har du set din far i Speedos? Nej, det har jeg. Det kan du heller ikke ønske. Nej, det ved jeg godt. Ja, så er det heller ikke sejt, at en dreng er Speedos. Jo, det er ligesom sejt, det er ligesom sejt, hvis jeg gik med G-strenge. Nej, for jeg synes, det er godt svømmemærke. Hvad vil du sige til, hvis jeg gik med G-strenge? Det tror jeg ikke, jeg vil have. Do not discriminate me! Frank! Jeg er lige nu hjemme ved Amanda, og hun er i skole lige nu, fordi hun har ikke ferie den her uge, ligesom jeg har dealet. Så ja, jeg venter lige nu på min pakke. Den skal blive sendt ned, fordi jeg har nemlig bestilt et mobil, og den bestiller hjem til min egen adresse, men fordi jeg skulle betale 12 af den, så kunne jeg smide den ned på en pakkeboks her i nærheden. Så den venter jeg på, den bliver leveret der, og skal jeg hente den, og skal jeg over på Gunso, og så skal jeg over og optage en video med den. Så det skal nok blive cool, og den kommer nok op på video, eller den kommer op på kanalen på et eller andet tidspunkt, jo. Nok efter den her vlog, ikke også? Jo guys, jeg har fået en sms om, at min pakke den ligger klar dernede til at hente, og jeg har tøjet på i dag, jeg har min polo, min watermelon, jeg har min buks på i dag, og vi skal ind på Gunso-kontoret nu for at filme sammen med Fæv, og det skal nok blive fedt. Okay, så mig og Fæv, vi har lige sat op så video med den der, men ham der idioten, der solgte mig til den på eBay, han har selvfølgelig glemt, og så reset den fuldstændig, jeg skal bruge en pinkode fra ham, så jeg skal til ham på eBay nu. Så det må vi vente på imens, så må vi så bare lige løbe rundt og chill, eller så nok, jeg får måske først besked i aften på nogle få og sag, så den kommer ikke til at bruge lang tid, det er jo dejligt. Hej. Ej, det er mærkeligt, ja. Hej, jeg er lige ved at gå rent, fordi jeg er pikoline, og jeg har lige gjort det er bordrent, og nu skal jeg så til at gøre rent herovre, men det kan jeg ikke, fordi Jacob han rydder alt for meget. Så ja, han har fået en ny mobil, kan jeg se, men han er ikke endnu, så jeg ved ikke. Ja. Så ja, nu skal jeg flytte alle hans ting. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hej! Hej. Jeg laver lige roomtour. Men først skal jeg lige se udsigten, for det er nemlig rigtig fint. Okay, det er faktisk ret dårligt eksempel her, men herude, der kan vi se. Udover Nørrebros. Skyline. Men man kan ikke se noget lige her. Man kan bedre se noget i køkkenet, men herude, der ligger der en hættefabrik. Så det var super. Jeg kan finde ud af den her flipskærmene. Nu skal jeg lige vende dem igen, for nu skal jeg vise det. Her der har vi noget rod, der er gemt under et bord. Og her der har vi noget mere rod. I kan se, jeg er rigtig god til mit job. Og her der har vi en skærm. Her der har vi noget wort og en plante. Og hernede der har vi Michael Ritos kontor. Woo. Så er mig og Fæve færdige. Nu skal vi hjem til ham og lege, jeg skal redigere den her video. Hvad skal vi have til aftensmad, Fæve? Er det bøf? Er det kongen, der laver? Er det fæver, far fæver. Det er far fæver, der sidder lige til at pande og lige... Det er ikke det, du vil.
sådan lidt krydderi, og så bare, skal vi hjem til Olsen, mand? Skal vi det? Skal vi det? Altså, ja, skal vi det? Skal vi hjem og hygge til Olsen, mand? Jeg ses. Hej, hej. Okay, vloggen, vi er kommet hjem til Fæv og Lefæv. Ved du hvad, han har lige siddet der, vi sidder råd over ved computeren lige nu, bare lige sidder og chiller, ikke også? Men han skulle lige show off hans Philips Hue her i huset, ikke også? Hans smart home. Så det vi kan gøre her, det er, at vi lige har Siri her, så siger vi bare lige, Siri, turn off the lights. Okay, most of the lights are off. The Hue color lamp one is not responding. Er det far, eller hvad? Hey Siri, turn on the lights. Okay, most of the lights are now on. The Hue color lamp. Set the lights to red. Okay, Red. Four of your devices are not responding. Hvorfor skifter den der, ikke? Fordi den kan ikke lyse rød. Den kunne lyse hvid. Kæft! Det er finansfærd. Billig svin, mand. Fandme finanshus, mand. Nå. Det er fandme drenge, mand. Det er drengehybel. Så ja. Men den her mobil her, den er lidt sådan halv-bricked. Så jeg sad og googlede det. Den er faktisk lidt bricked ind til at få ham der eBay-sælgeren til at give mig en eller anden Google-account, jeg kan logge ind med. Så det er rip. Cheese tops! Folk kan se cheese tops. Ja, jeg får det i en box. Futte reagerer til expose video. Hvordan føles det at blive exposed? Din fucking clickbaiter, Futte, mand. Ja, Street Jack. Han er utilfreds med dit ødelagt spejl. Er du utilfreds også? Fordi titlen blev egentlig først fuld af videoen. Der er det nemlig, at vi får set den her triste Futte, som vi har i sådan. Ej, Futte, så er du trist. Hold kæft, mand. Hold kæft den pande, mand. Ej, den er jo vanvittig mega mind. Han har ikke pillet ved det. Nej, Futte, du redigerer hver dag i over 400 dage, mand. Så kan du ikke fucking fikse en lille lortefejl, mand. Kæft, hvor er du til grin, mand. Du har uploadet alle dage, og 400 dage streg har du uploadet. Og så laver du en fejl. Hold kæft. 407 dage. Kæft, du er talentløs, mand. En fejl i løbet af 400 dage. Ha! Clickbaiter! Du clickbaiter! Clickbaiter, mand. Min telefon jeg har faktisk ikke vlogget, siden du kom. Så min telefon virker nu, og den er altså bare kval. Kvalius! Vi ses i min næste video. Hej. Jeg skal have cheese tops, så